Ej, skal jeg sige det? Ja, bare. Jeg ved, at den blæser nok meget på den. Ja, vi skal ud og se, om de gamle hvad hedder det, der bilbaner er derude, hvor man kan køre med fjernstyrede biler. Vi skal se, om den banen ekstra der, så vi tager lige en bagvej derude omkring, bare lige for kig, for vi kan ikke huske, om de stadig er derude. Lige nu så er vi ude ved sådan en fodboldbane, ude tæt ved de der, er det ikke FIK heller, hvad fanden hedder det der? Der er i hvert fald sådan nogle fodboldområder herude. Ja, FIK. Så vi er langt ude for landet, vi er. Der er kun 20 km herfra til København, så... Hej alle sammen og velkommen til den her video, hvor min lille kammerat lige i starten har forklaret, hvor vi skal hen. Det bliver spændende. Jeg vil bare lige sige, byde alle sammen velkommen. Det her er optaget for et års tid siden. Jeg har lige fundet det på min GoPro, og nu vil jeg lige lave det om til en video, hvor der er musik indover. Vi ses. Ej! Vi er ude ved den store vej nu. Det er bare... Hvad er det? Hvad? Så skal du lige ned ad vejen til højre. Ja. Jeg kan se styrer på solen i snørten. Det er meget godt, at du skal dreje og skifte ud i teksten. Derovre. Det lille støj, der er det, den der. Ja, det er lært på video. Du er da heldig, er du da? Der var sådan, at vi var i morgen, og sad og hygger os i det der hus der. For jeg altid var åben. Ja. Det var altid åben, og det var altid det. Vi kørte meget. Skal vi ud og køre den første race her i Småtings racerafdeling. I dag er det fede pik mod lille Linosse, der skal ud og køre. Okay, sygt nok. Sygt nok. Hvis man tog sådan noget tøj med, noget våben og slidt tøj, så kunne man tage billeder ligesom Melina, hvad der sådan noget zombie-halløjse, hvor de har gemt sig herude, så har de våben og sådan noget, så kunne man tage billeder herude, eller filme herude til en film også. Du står ikke GPS på. Og man så tager optag. Det har lige været vindstille. Fucking fuck! Holy fuck! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! Det står også forvirret. No, no, no. Vi tager den første. Au! Min... Hold kæft, mand. Nu har vi cyklet hurtigere. Det er løbet ned ad bakke, bro.
Vi kører. Så siger man, det er op 130. 130 grader. Jeg tror, det er 30 her. Fuck, det hund, der var flad. Ja, det var helt flad, den hund, der slog i bøsser. Har du kørt den over, eller? Nej, han har. Eller hun har. Han kørt den over. Der var en anden, der siger med sin hund, det var helt flad. Det var sådan helt flad. Hold på den. Det ved jeg ikke. Det er en gris, faktisk. Det er lidt flad, Det er Louis. en flad gris. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.